Så går vi bare og stiller det. Det var meget og se, hvor de leger. Hvad er det for nogle bøffer? De har pakket oksekød. Hvad? Herudefra med deres eget kød. Ja. Og det er pølserne også. De har bare blevet lavet med en slagter, de bruger. Så det er oksepølser? Ja, det er det. Hvad er det, den består af? Den består af faktisk brød inden fra Vejle, inden fra noget, der hedder brød og ko, Ja. som er sådan en stenårsbagt brød. Ja. Så er der en coleslaw, som ligger i bunden. Ja. Så har jeg okseborg, som er blevet tilberedt i ovnen 100 grader i 8-10 timer. Så har jeg lavet nogle syltede rødløg, som er ligesom når man sylter almindelig agurksalat på samme principmåde. Så har jeg lavet en ramsløgs mayonnaise, hvor jeg har været ude i naturen og hentet ramsløg i noget af sæson for ramsløg. Og så ender det på den her fine måde her, hvor så folk kan se lidt, hvad det er. Og så kan føle sig meget frisk af, hvordan det ser ud. Og hvad er det, der gør, når man langtidssteger, og hvad er det, der gør ved kødet, som gør det så lækkert? Når du bringer en langtidssteger kød på den måde, for eksempel når det er sådan en borg, det er, at du ligesom går ind i nedbryder i sine cellerne på en måske anden måde. Det kommer også til at på, hvorfor kødstykke du har. Fordi jeg vil sige, at en filet, jo, den kan også godt langtidsstege, men der er også nogle gange, man skal tænke på, hvor lang tid den også kommer til at stege, fordi hvis du kommer til at give for meget, så bliver det sådan en helt ærlig leverkonsistens. Jeg vil sige, at dem, de musler, der bliver brugt mest, det er dem, der tit skal have lang tid. Så det er også dem, der bliver brugt til simmermad. For eksempel ossobuco. Det er også, hvor det er skank, du har raseret. Vi laver bare også enten i en gryde og så ind i ovnen. Jeg kan sige, det er også de kødstykker, der er så godt med smag i. Noget Snøde News. Det hedder ikke CNN mere, det hedder Noget Snøde News. Okay. Ja. Lad os se, hvad du har der. Det er lækker hjemmerørt is fra et lille isbejleri herude i Engmark. Det der, det er sådan en nougat-variant. Og så har jeg lavet det med rabarber og kvæl. Det giver sådan en lækker lakridsundertone. Ja, tak. Vil du have den med også? Ja, tak. Ja, altså det er virkelig rørt på jeres mælk. Og hvordan laver man sådan en is? Man laver sådan en is. Ja. Ved du hvad? Jeg er budbringeren, jeg er ikke en ismager. Desværre. Det var ellers rart at vide. Ja, det kunne være ret lige, ikke? Ja, sådan lige hvordan man laver noget, der er så lækkert. Det smager virkelig godt. Det er jo
Men hvor kan man få det? Har du prøvet at lave det hjemme, så er det jo noget med æggeblommer. Ja, det er en god idé at have en ismaskine. Det er et godt udgangspunkt. Ja. Men hvor kan man se, hvad det er for en is? Hvor er mærket henne? Hvor er mærkevaren? Hvor er mærkevaren? Ja. Hvor man kan købe den henne? Ja, køb med mig. Okay. Lad os se. Hvad koster sådan en liter? Sådan en halv? Sådan en her, det koster 65 kroner, så kan vi 65 kroner. Hvad skisen er? Lad os høre, hvad mærke det er. Er det samme, vi har her? Queso der chokolade og hindbær. Ja, den der hedder skeis. Nej, det her det er noget andet fra en lille ismejeri, der hedder Ingmark. Nå, okay. Men den, man kan købe dig, hvad er det for en? Det er både det her fra Ingmark og skeis. Yoga med... Ja. Hold da op. Vi kender jo hinanden. Det gør vi. Gennem mange år. Tak. Ja. Det er vi nødt til at blive ved med. Vin produceret i Fredericia. Hvorfor tage til Frankrig, når man kan tage til Fredericia? Så det er der ikke nogen grund til. Så kan man lige godt nyde det dernede. Hvad med Norden? Hvor længe har de været i det nordiske klima? Ja, men altså, vi har nogle lidt specielle julesorter, som vi bruger hjemme i Danmark. Det er ikke de samme, som vi bruger nede i Frankrig. Nej. Så det er du ret i. Jeg har 26 forskellige julesorter, som vi har eksperimenteret med. Og nogle af dem, der smager hvidvin på, det er nogle af dem, som trives godt med. Den er god. Den er så stof for ferie. Den er dem 6 og 1. Nej, det var derfor, du skulle smage den. Det er jo nok en lang tid undervejs, så det er rigtig godt. Ja, det har det. Det har taget rigtig lang tid. Men det er jo en madvin. Så I skal lige forestille jer lidt, I sidder ude på terrassen og nyder en lille fisk eller et eller andet. Det er røget laks. Måske en kylling til. Det er altså rigtig godt. Så jeg synes, det er næsten lidt godt at komme i gang. Den her rosévin, det er årets grillvin. Okay. God syre og rigtig dejlig smagfuld. Ja, skal det blive der plads? Tak skal du have. Huser. Helt ny elektrisk knallert, som fås som både 30 og 45. Og som 30 kører den op til en 60 km på en opladning, lidt mindre på 45. Og det tager en 4-5 timer at lade den op, så det er helt flad. Så er det bare lige at løfte den her. Så skal lige folde den her op. Det var igen. Nu skal vi se det lige. Ja, godt. Nummerpladen op. Og så kan man jo også lige skrue spejlen af. Den her, den slår man så kun ned i regnvejr, fordi hvis ikke man slår ned, så bliver man våd op og rødt. Det gør man altså lidt alligevel. Det kan ikke undgås til rødt op. Og hvor langt kan sådan en gå på en opladning? Den kan gå op til 60 km på en opladning. Du vil lige prøve at sætte nærmere af det her også. Så tager man lige sin iPhone med sin GPS i, så sætter man den lige dernede. Så kan man sætte sin GPS til, og man kan også spille musik, for der er højttaler her i siden. Og den lader telefonen samtidig med. Hvor har du fundet sådan en hen? Jamen, det er faktisk og hvor bliver den solgt? Fra 2002 til 2008, der importerede jeg de her firehjulede motorcykler, de der ATV ude fra Kina af.
Det stoppede jeg så med der i 2008, da krisen den kom, fordi han holdt sådan set også op med at lave den. Så kontaktede han mig sidste år, nu har han lavet en ny knallert, jeg skulle til at sælge i Danmark. Det er simpelthen fra producenten direkte ud i Kina. Ja. Men de er meget, meget dyre at importere. Det er en høj afgift på. Der er ingen afgift på, der er kun EU-12. Der er 3% EU-12, og så moms, det er det hele. 4% 12 er det nok, men det er ikke noget med, der er afgift. Ja. Og hvor går man hen, når man skal købe den af dig? Hvor ringer man hen? Man kan gå ind på min hjemmeside, der hedder www.blåbær.nu. Der kan man gå ind og se dem og bestille. Hvad sagde du, den hed? Blåbær.nu. Blåbær? Blåbær.nu. Med A-E? Nej, med O og E. Okay. blåbær.nu. Ja. Blåbær. Ja. Der kan man bestille dem. Og man kan også finde dem på Google gratis. Okay. Under elknaller. Ja, der annoncerer du også. Ja. Men som den eneste i Danmark? Jeg er den eneste i Europa, der har det. Og så har man lov til at sælge den? Ja, ellers så kunne jeg ikke få nummerplade på det. Ja. Og for sådan en der skal man altså smide 13.000 kroner klar til at køre. Lige ud? Lige ud, ja. Ej, man får en 5'er tilbage. 12.995. Så du har 2 købere der? Ja, og det er så lige meget, om man vil have en 30 eller en 45. Det er samme pris. Kommer det til, hvis det er aften? Det kommer direkte til at selvfølgelig. Jeg har solgt den 10 stykker af den nu. Det er ikke ret længe siden, jeg fik det. Jeg snakker lidt med kommunerne, fordi de vil gerne have den til knallertkøreskolerne. Men så har vi bare lige stået i et problem, fordi i bekendtgørelsen for knallerter til brug i knallerundervisning, der står, at de skal være udstyret med en forbrændingsmotor. Så det er jeg ved at prøve at få Justitsministeriet til at lave om. Og det er jo lidt åndssvagt, at de ikke må bruge den, fordi de er fuldstændig magen til en benzinknaller. En bremse her, og en bremse her, og en gashåndtag, ikke? Ja. Kan man få sådan noget med pedaler? Ikke dem her. Du kan få elcykler jo. Ja. Men der er ikke noget i den stil? Nej, jeg har ikke nogen pedaler til det her, nej. Og der er heller ikke nogen kæde på, jo, fordi motoren den trækker direkte ned på baghjulet her. Så hvor mange watt er batteriet på? Batteriet er på 48 volt og på 28 ampere. 48 volt. Og motoren er på 1,5 kilowatt. Og så 1500 watt. Ja. 1500 watt, ja. 1500 watt, ja. Ja. Det er bare en taske, jeg har lavet. Kan man tage batteriet af? Ja, det kan. Tage det ind om vinteren? Ja. Hvor sidder det hen? Det sidder heroppe i det rør her. Når jeg løfter den op her. Nå. Lige prøve. Ja. Kan jeg vinde batteriet ud her. Sidder derinde. Og det er forholdsvis nemt at gøre? Ja, det er det. Hvis man nu bor oppe på 4. sal, så kan man tage batteriet med op. Ja. Er der ellers noget, vi skal vide? Nej. Så hvis man er 16 år, skal man have knallertkørekort til den. Ja, okay. Hvis man er over 18, så behøver man ikke. Ja. Okay. Men så 45, der skal man have... Der kan man køre med den med bilkørekort. Ja. Og vægten for sådan en? 45 kilo. Det holder, det må du godt se. Den her 30 har den fordel,
hvad du har fået det her, Willem. Hvad jeg har fået her? Ja. De kalder det for pulled beef. Det er fra oks. Det er bog. Oksekam. Oksekam. Ja. Så det er ikke marmoreret kød, som han har sagt. Det er nok sådan på lav temperatur, sidder de i 7-8 timer. Ja, og den tør du godt spise med kniv og gaffel? Nej. Jeg har ikke fingre. Nej, men ikke med fingrene på forhånd. Det er nok en lidt anden form for kød, end der er i McDonald's burgers. Ja, det er... Så er det lige et slag på tasken. Det er jeg stensikker på. Ja. Ej, det ser godt ud. Fluen laver normalt det her kød, som en stykke bogsteg, kommer i en gryde. Ja. Og så må den sådan kogt igennem, så har man en dejlig sky og sovs. Altså, hånd på hjertet, får I en del oksekød til hverdag, eller hvad? Vi spiser nok 5 dage ud om ugen, når vi spiser oksekød. Det gør I alligevel, ja. Men det er jo ikke noget, I producerer her på stedet, det er noget, I... Det gør I? Ja. Okay. Okay. Ja. Så det er noget af det, I sælger i jeres gårdbutik nu her? Det er vores egne køer, som du stak. Ja. Det er en gårdbutik. Men I har lavet en gårdbutik. Er det korrekt her? Ja. Og hvor er det den, hvor holder den til, eller hvor hører den til? Er det lige op ved indgang? Ja. På gårdspladsen. Op ved gårdspladsen, ja. Ja, og så til venstre. Ja. Jeg ved ikke, hvor man kommer fra. Men ja, det er jo lidt... køerne fra vej, jeg sad til venstre. Ja. Okay. Ja. Det er det. Ja. Men du tager det hele på kamera, lyd og billede. Alt det kommer med, du. Nej, skal jeg spise ordentligt også. Så du skal spise pænt, du. Ej, så hej. Ja. This one. Sorry, I thought it didn't work. Oh, yes, it works. Okay, then I would like to have 2 then. 2? Okay. That's why I was asking. One more or 2 more? One more. Den er nemlig lige blevet godkendt til viser, så kan der simpelthen virke. Jeg har jo kaffe med fra mit eget kafferisteri, fra Nørre Snede Kafferisteri. Velkommen. Kaffen importerer jeg selv, bønner fra hele verden af. Lige nu har vi bønner fra 11 forskellige områder, og dem rister vi selv i en langsom kafferistningsproces, hvor vi bruger mellem 8 og 18 minutter på at riste kaffen, i modsætning til nogle af de store industrianlæg, som kan riste kaffen på 90 sekunder. Og det betyder så, at kaffen får tid til at udvikle sin helt specielle aroma. Og vi har jo muligheden for at påvirke aromaen ved at kunne lave vores egen ristingsprofil, for vi kører på et lille anlæg, hvor jeg hele tiden er med i processen. Det betyder faktisk, at den samme kaffebønne, den kan vi brænde op, så den ender med at have forskellige smage. Og lige nu der har vi 11 forskellige kaffer på hylden, og der kommer løbende nyt til. Vi har både blends, altså blandinger, og vi har en single origin-serie, hvor vi kører med enkelte områder, enkelte lande. Og så har vi 2 espresso blends også, og vi har noget bæredygtigt, ikke sprøjtet kaffe. Så der er lidt for enhver smag. Ja, kan du vise, hvad det er for noget, ja? Jamen her der har vi for eksempel vores espresso blends. Den ene af dem, som vi kalder Aftensol, og det er en blend af 4 forskellige kaffebønner, som er blandet i bestemte blandingsforhold. Og fordelen ved den her, det er, at det er en god, kraftig kaffe, som smager meget igennem og giver en rigtig god crema, når man laver espressoen, hvilket gør, at den egner sig både godt til en espresso, men også til cappuccino og kaffe latte, når der kommer lidt mælk og sukker i, sådan at den smager igennem, så kaffesmagen ikke forsvinder. Og så har vi vores Columbia Excelso her IP, som er dyrket bæredygtigt. Det er økologiske landmænd, der har produceret bønnerne, men eftersom vi har kun et kafferistningsanlæg, så kan jeg ikke sætte økomærke på. Men bønnerne er dyrket økologisk. Og endelig har vi vores Nørre Snede Blendet, vores flagskib derovre. 5 forskellige kaffebønner, ristet hver for sig og blandet efterfølgende på bestemt blandingsforhold.
Arabica-bønner og en lille bitte smule robusta. Kun en rigtig god kvalitetsrobusta, som lige giver kaffen det her twist i eftersmagen. Og den er faktisk meget populær. Så det er vist det, der er at sige om det. Yes. Og det er Clara. Jo, vi kender Clara. Ja, okay, ja. Det hedder Anka. Eller Anja. Anka, ja. Anka, ja. Er du præcis over? Veninde, ja. Okay, så vi skulle lige vises, hvor den mor var. Altså, vi er ude på en tur, ikke? Og ved du hvad, nu har jeg nogle bløde is. Kan jeg godt tænke at smage noget is? Var det heroppe, man skulle aflevere? Vi er for sent. Det er jo til klokken 2. Nå. Det er jo udtrækket. Den er udtrukket. Nå. Det er ikke Mamma, ikke noget nyt. Ja, det er niet. Okay, det er fint. Det vil jeg have cola nu. Det er det, jeg tænker. Ej, så cool. Nej, hvad siger man? Den har haft et godt liv, så længe det var.